Yes. Jeg har valgt om at have om solsystemet, og nærmere bestemt de her 3 planeter herovre, Mars, Jorden og Venus. Og det er fordi, at de ligger ligesom på linje, så man kan sammenligne dem og se, hvor store ligesom, forskelle der er på dem. De her forskelle, dem kunne vi for eksempel se den anden dag, da vi var i planetariet, hvor der ligesom var sådan tre ringe, hvor man ligesom kunne se, hvad 5 kilo vil veje på Jorden, på Månen og på Venus, hvis nok. Og det er jo bare utroligt interessant, fordi så kan man se, hvor stor forskel der egentlig er på, hvor meget det vil veje og hvilket tryk der er. Og det tryk, der er på Venus for eksempel, det ligger på 93.000 hektopascal. Det er rimelig højt, og det vil sige, at hvis du lige pludselig ender på Venus, så skal man ikke være der mere end meget kort tid, før man bliver krøllet sammen. Og det er fordi, at trykket er 91 gange trykket på Jorden. Og det er det faktisk mange steder. Altså, der er meget højt tryk, og det er der blandt andet på Merkur og på Jupiter og Saturn og Uranus og Neptun. Og det der er med de her planeter herover til højre for Jupiter inkluderet, det er, at de er gasplaneter eller gaskæmper. Og grund til, at man kalder dem gaskæmper, det er, at for eksempel, at de er meget større. Altså, de er meget, meget større end Jorden. Og for eksempel så er der sådan en storm af gas, en svirvel på Jupiter, som hedder den røde plet. Og den er, altså bare den er 2-3 gange større end Jorden. Og den fylder ikke særlig meget i Jupiter, så det kan man sige, at så er det ligesom målstok. Men det der er med de her gasplaneter, det er, at de ligesom er lavet flydende gas, og så man kan ikke stå på dem. Men måden, hvorpå at gassen ligesom bliver samlet og ikke bare svæver ud i rummet og går hver til sit, det er fordi, at der er en magnetisk kerne inde midt i, som ligesom holder alt det her gas sammen. Og hvad den her magnetiske kerne det også gør, det er, at den laver ligesom et magnetfelt rundt om planeterne. Og tak Gud for det, fordi hvis ikke vi havde det på Jorden, så ville det være en gold klippeplanet, ligesom Merkur eller Venus. Og hvad det her ligesom gør, det her magnetfelt, det er afhængigt af hvor svagt eller hvor stærkt det er, så blokerer det en masse af det her kosmiske indstråling, eller solvind, eller baggrundsstråling, eller hvad det nu det hedder. Det er nok ikke baggrundsstråling, men og det gør, det er ved at blokere det, så sørger det jo ligesom for, at det kommer ind og rammer overfladen, fordi hvis det rammer overfladen, så vil for hvis der er vand, så fordamper det, hvis der er liv, så dør det. Så hvis ikke at Jorden havde haft det, så ville vi jo sandsynligvis være døde. Og det er meget det, der er forskellen på Jorden og alle de her andre planeter, at vores er så stærkt. Og det kan man for eksempel se på Mars, som egentlig har et meget stærkt magnetfelt også. Men fordi at det ligesom er distribueret i nogle lokale eller regionale lommer, hvis man kan sige det sådan, så betyder det, at der kan ikke være liv ret mange steder på Mars, da det bare vil dø, eller vand fordampe, eller så videre. Det og så, at der ikke er noget atmosfærisk pres på Mars. Det der er, det er 7-9 hektopascal, og i forhold til Jordens 1013, så er det jo meget lavt. Og det svarer faktisk også til 0,08 af hvad vi kalder det normale atmosfæriske tryk. Det vil sige, at i modsætning til Merkur eller Venus, så vil du bare kunne hoppe og bare fortsætte i rummet, hvis ikke man passer på. Og det der også det er, at afhængig af hvor tæt personen de er selvfølgelig, så har de kortere år. Og på Venus er det 68 dage, på Jorden der er det jo 63, og på Mars der er det vist nok nogle 30 dage mere. Så hvad det ligesom også betyder, det er, at der er meget af de her skiftende årstider. Men da der ikke er noget vand, så betyder det jo sådan set ikke noget for det hele.